Martin, du har spillet mod Manchester City før, som venter her i Champions League. Dengang var det dog ikke Champions League, men det var UEFA-Cuppen dengang. Hvis du prøver at tage os tilbage til kampene der i 2009, hvad husker du fra dengang? Først og fremmest var det jo min debut, officielle debut. Det var vores første kamp efter vinterpausen, hvor jeg var kommet. Så det i sig selv var jo mega, mega stort for mig at få debut i Parken fra FC København. Og så husker jeg kampen i meget, meget små glimt. Fik lov at starte på bænken. Se det hele udefra. Det var virkelig koldt inden Parken. Og virkelig koldt. Prospekt for en glider oven i her, og så er der muligheder til City. Ui, det er ikke godt af Jesper Christiansen! Jesper Målmand, han synes jo City, de skal have en gave. Han starter med at kaste den ind i målet. Flot udligning af Elton. Fremragende, det må man bare sige. Og der var fed stemning på det tidspunkt i Parken. Vi manglede den ene endetribune, det var ved at blive under ombygning. Men okay, assist fra William Twist, det havde jeg måske ikke lige regnet med. Men det var flot. Flot. Flot scoring af Elton, den kører replay her. Bliver så skiftet ind, da der mangler en halv times tid. Jeg tror, at City de kommer foran 2-1 lige efter, jeg er kommet ind, så det var super. Jeg kan se det over i den modsatte side af, hvor jeg spiller, at de er ved at bryde igennem. Så det, der må jeg så sige, at den er jeg selvfølgelig ude af. Øj, der er mål! Steven Ireland! Så husker jeg en enkelt aktion fra min halve time der på banen. Eller jeg husker to aktioner selvfølgelig, men jeg husker en, hvor det er, at jeg har en tværpasning på banen, på tværs af banen, der ender med en City-omstilling. Kan jeg huske, en af mine første aktioner. Så der var nok en del nervøsitet, der skulle ud af kroppen. Og så husker jeg jo selvfølgelig min udligning i overtiden. Derop får den glimrende her fra Jesper Grønkær. En døj inde i boksen ligger blandt andet. Selvfølgelig det, der gør, at de kan tage til Manchester med lidt mere tro på, at det kan lade sig gøre det her. Ndoye kom jo på banen og var blevet... vi kom jo på samme tid i den vinterpause der. Og så ser hans assist til mig nu her, og det er virkelig, virkelig ikke ret mange mål, jeg har lavet på hovedet. Altså, det er virkelig ikke ret mange mål, jeg har lavet på hovedet. Det skulle man så ikke tro, når man ser på, hvordan jeg stiger op over de her engelske midtstopper her, som en troller næste. Så ja, altså det er jo fede billeder at sidde og se igen. Altså det er det bare. Og det gav så 2-2, inden I skulle en tur til Etihad Stadium derovre, hvor du så i øvrigt også scorede. Hvad husker du fra turkampen? Ja, men altså lidt det samme kampbillede, kan man sige. De var jo på det tidspunkt, der var de godt sikret videre avancement efter deres 2-2 kamp i Parken. Og så fører de 2-0 på det tidspunkt også, tror jeg, på hjemmebane. Og jeg bliver skiftet ind lidt, tror jeg, på samme tid som i hjemmekampen. Men får lov til at komme til afslutningen fra kanten af feltet og få lov til at score det også. Så to kampe, to mål. Så var jeg i gang herinde i FC København. Det er mere på den del af banen her. Der kommer scoring i Vingård. Det var Martin Vingård igen! 2-1-scoring, den kommer så lige 5 minutter for sent til, at vi kunne have gjort det rigtig spændende. Jeg finder en af mine klassiske positioner på kanten af feltet, og har egentlig besluttet mig, tror jeg allerede, som jeg også husker det, inden jeg får bolden af Hutchinson, at nu går vi efter at lave mål. Og så er der jo altid plads, hvis man tager bakken forbi en stopper, så kan man jo ikke noget ned i det korte hjørne. Det var trods alt et lidt andet City-hold, end det, der venter i den her nu om dag. Ja, de var ikke helt til stede, hvor de er i dag. Det må jo også være ærligt at sige, når jeg skal sidde og fortælle om min scoring imod dem. Det var jo et lidt andet hold. På det tidspunkt, der var de jo de små i Manchester i forhold til United. Men de havde jo stadigvæk masser af kvalitet. Jeg kan huske, en af de spillere, som jeg sad og var vildt imponeret over, det var sådan en som Steven Ireland dengang, hvor han var på sit højeste, der spillede centralt midt på det tidspunkt. Der var nogle tidligere store spillere, hvis man kan sige det sådan, både med Rubinho og Craig Bellamy og ja, Kompany var jo også med. Så de havde jo også et på papiret et super stærkt hold dengang. Det må man jo også bare være ved at sige. Det her med at møde engelske hold, nu prøvede jeg det også lidt senere, hvor vi røg ind i Chelsea i Champions League. Altså, der var bare så meget mere power, der var så meget mere kvalitet i forhold til, hvad vi selv kunne komme med.
Men altså kampen i Parken var jo den kamp, hvor vi havde bedst styr på dem i anden første sæson. Og ender så også med at få 2-2. Og det, som jeg husker det, så var det egentlig et fair resultat, at vi endte med at spille udgjort i Parken. Men over to kampe, der var de bedre end os på det tidspunkt også. Og det håber vi selvfølgelig ikke, at de er den her gang, men de er jo et godt sted, må man sige.